så skal vi derned. Og jeg giver jer en rose. Ja, så er vi på vej ned mod Mette Frederiksen. Jeg har ikke gået over i Rudkøbing. Og vi er en 8 stykker. Så, men jeg håber, at der er nogen, der kigger med. Og jeg vender lige kameraet. Hygge. Hej Mette. Hej. Hej. Har du tid? Ja. Godt. Vi er lige nogle stykker, der lige gerne vil stille nogle spørgsmål. Ja. Vedrørende de syge. Ja. Og jeres reform. Ja. Jeg vil ikke, Kirsten. Hvor gælder der nogle billeder, Frederik? Hej. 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 Mette. Hej. Hej. Kirsten. Hej. Jeg har et meget vigtigt spørgsmål. Hej. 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 Og Per. Hej. Jeg vil gerne høre, Mette, hvordan kan det være, at man kun kan være syg i 22 uger, men det tager årvis at udrede syge over? Jamen, man kan jo heller ikke kun være syg 22 uger. Og det er i hvert fald det, vi oplever. På sygedagpenge? Ja. Nej. Jeg er på sygedagpenge over på kontanthjælp, ja, og så er syg mere. Nej, men det er man jo, hvis ikke man har nået at blive rask. Jeg vil sige, grund til, at vi lavede de nye regler, det var, at før på sygedagpenge, der var der en varighedsbegrænsning. Og efter 52 uger, så røg man helt ud af systemet. Ja. Og så stod folk uden nogen forsørgelse. Og det skulle vi forsøge at finde en løsning på et tidspunkt, hvor vi ikke havde ret mange penge. Og derfor måtte vi lave sådan lidt en geogearløs maskine, det erkender jeg. Men det er bare, så man lige husker, at det var faktisk... Men den der geogearløs maskine, er I ved at ændre den? Altså, jeg er jo en af dem, der er smidt på kontanthjælp. Jeg har mistet alt. Okay. Ikke? Altså, jeg har mistet mit arbejde, jeg har mistet, fordi jeg var syg, ikke? Ja. Og var på sygedagpenge, og så blev jeg smidt på kontanthjælp. Og husk på, at I ikke blev kørt ned. Og der mistede jeg min sygedagpenge, og så er jeg siddet på kontanthjælp siden 13. Er du ikke på ressource? Nej. Nej, det er ingen af os. Det er der ikke nogen af jer. Vi sidder fast. Det kan ikke komme hverken på flex eller på førtidspension. Vi bliver fastholdt, og enten er du i ressourceforløb, eller også er du på kontanthjælp. Ja. Man cykler bare rundt, og vi har fået udtalelse på udtalelse på, at vi faktisk er for syge til at arbejde. Vi er for rask til ene og for syge til det andet. Og der sker ingenting. Men det kunne godt... Det kunne godt. Du står og siger, at du lavede en, eller I lavede en geogærløs løsning. Den har så været i værksat i 4 år nu. Hvornår bliver den trukket tilbage? Ja. Jamen, du står her og siger, at det er en geogærløs. Jamen det er, fordi nogle gange, der kan man ikke lave den helt perfekte løsning. Nej, så må man... men der er jo ikke ændret på den. Nej. For de skrivelser, de bekendtgørelser, der bliver lavet, de bliver ikke fuldt i kommunen. Det er vores problem. Vi er retsløse. Ja, vi er lovgivende. Det er ikke overholdt, og vi kan ikke gøre noget ved det. Nej, altså man kan sige, det er jo sådan noget, altså er det loven, der ikke er helt god, eller er det så den måde, det fortolkes på? Og det skal jo komme op fra, hvis man skal ændre på det, så er det jo politisk, man skal sige, det her er ikke i orden. Der er en masse mennesker, der er i klemme i vores system, det er ikke i orden. Vi har faktisk penge til det, det har vi lige hørt. Vi har faktisk et kæmpe overskud i Danmark. Det mærker vi fandme ikke meget til. Nej. Mit helbred er blevet forværret. Med et ressourceforløb må det gerne forværre borgernes helbred. Nej, det er i hvert fald ikke det, der nej, det gør det. Men det gør det. Og kommunerne tager det slet ikke seriøst, og slet ikke her på Langeland. Der tager man det på ingen måde seriøst. Altså jeg vil sige, ressourceforløb, jeg møder godt nok mange forskellige i ressourceforløb. Jeg vil sige, der hvor tiden og omsorgen er den rigtige, og hvor man faktisk ser det menneske, det handler om, der kan et ressourceforløb jo være en rigtig god idé. Helt sikkert, men det kræver noget tid og noget omsorg på forskellige. I går, der var jeg til et med i rehabiliteringsteamet, der fik jeg den besked, at uanset hvad der kommer nye oplysninger,
så vil det blive et afslag på en førtidspension. Er det sådan, det skal køres? Uanset hvad, der kommer af nye oplysninger. Det sker altså for det må, så vil det må blive... man faktisk ikke sige. Nej, vi stopper dig op for at fortælle dig. Men det er godt, de gør det ikke også. Ja, altså. Det er godt. Du siger, at det må man ikke sige. Nej, det må man ikke sige. Nej, men det har vi sort på hvidt. Vi kan jo ikke gøre noget. Det er jo bare det, der sker igen og igen og igen og igen. Loven bliver ikke overholdt, så at I ændrer loven, det er fucking lige meget. For den bliver hvis vi ikke kan råbe folk op, så har I lavet et forslag til jer. Ja. Hvis nu I sætter jer ned sammen, nu er jo en gruppe, der er stået op her i dag. Det er flere end os, der er her, skal jeg så fortælle. Ja, men så kunne I sætte jer ned som en gruppe og skrive til mig, så skal jeg formidle det videre. Jamen, til Mette. Lisa, der sker jo ikke noget. Nej, men det er Mette, kender jo. Jeg har en aftale med det, der er det. Ja, hun har en aftale med Almira, ikke også? 7 minutter forsinket. Ja. Desværre. Men jeg hører det, I siger, og vil bare gentage, hvad jeg har sagt i andre sammenhæng, at... jeg tror, der er noget ved reformen, der virker godt, der hvor det lykkes. Og så tror jeg... Jamen vil du gøre noget ved det, så, som ikke er godt? Ja, det vil jeg gerne. Jeg kan ikke, jeg kan ikke, også på kontanthjælp. Jeg kan ikke love jer, at vi er helt enige om, nej, men hvad der vil er, du gøre noget gøres. Ved det? Ja, det vil jeg gerne. Jeg har ikke et færdigt svar på det hele. Men jeg hører selvfølgelig også både jer og andre, der fortæller mig, hvad det er, der ikke virker. Fordi det er jo ikke kun galt her. Det er mange steder. Det, gælder flere steder. Og det, nu bliver jeg simpelthen nødt til at gå videre, fordi jeg har lovet... Ja, du skal lige vente på Almira, og så begynder at gå ned af mod hende. Vil I ikke love, at I skriver? Og så sender hun lige her. Vi kan jo også få hjemme. Nej, nej, nej. Hvor er det, du har det? Lidt længere ned igen. Vi tager sådan. Jamen, ikke stikker sig på socialt, du kan sige, hvad? Du også. Jo, så giv mig da bare... Ja, ja. Jeg skal lige have det. Jamen, det kan godt være lidt. Tak fordi, der er vist flere herinde, der gerne vil have. Og jeg håber, du tager det med og får det sagt. Meget højt. Jeg tager det med, og jeg lytter. Og jeg tager det også alvorligt. Og det er jo ikke sikkert, at jeg lander lige præcis det sted, I gerne vil. Men jeg ved godt, der er noget, der ikke fungerer. 800 borgere, Odense, der hører jeg til, er på den forsørgelse, jeg er på. Vi er i fastholdt i endeløse forløb. Kan ikke få afgørelse i vores sag. Vi er retsløse. Retsløse skal man jo ikke være. Det er vi. Og det kan jeg godt forstå, ja. Fordi det er ikke lidt. Det er rigtigt. Jeg har mistet alt med det. Ja, jeg også. Jeg lever for 1.000 kroner om måneden, og jeg er syg. Ja. Det er også. Jeg skal ikke være syg på kontanter. Ja, tak fordi du lyttes. Du må gerne blive rørt. Jamen, det bliver jeg. Det må du Det er ikke lidt. Det er det nemlig ikke. Nej. Men godt, du kommer og fortæller mig det. Godt. Jeg har taget det med videre. Tak skal du have. Ikke? Det er godt. Pas lige på hinanden, når I går herfra. Det gør vi. Det er godt. Og jeg skriver til dig. Det gør du bare. Tak. Godt, hej. Så er der mere, du lige skal hilse på. Ja. Ja. Ja, det var så lige en lille live her fra Langeland. Så. Den sender du lige til os. Ja, jeg skal sgu nok. Den bliver lagt ud på Face. Ja. Lige med det samme. Per, vi skal bruge den. Ja. I morgen tid. Jamen, det er i orden. Jeg vil lige understrege, mens du snakker der, ja, at hun står og erkender, at løsningen fra 2012, hun var forgangsmand på den lov, der blev vedtaget 1.1.13, eller trådte i kraft, ressourcepunktsloven. Det var en Georg Gærløs løsning. Ja, men det var lige nok det, hun stod og sagde. Men det ved ikke, om I alle kunne høre. Georg Gærløs. Ja, Georg Gærløs løsning, ja. Yes. Den skulle vi lige. Ja, men det var jo sådan set lige det herfra. Langeland. Hej igen.